Nikolaj, hvor er vi henne nu? Vi er i Tours. Kan du fortælle os lidt om byen? Det er det dig, der er turguide. Byen er en fucking flot by. Du kan allerede se betonblokkene. Hvor er det jorden, mand? Hvis vi prøver at zoome lidt. Byen ligger mellem. Jeg synes altså... På den flotte vej. Det er ikke for Jesper til at kommentere. Det er kraftigt med en fest. Aktiviteten på bagsædet, den er bare... Nu er Martin vågnet. Fandme stor. Solen er stået op. Jesper, kommenter lige, hvor vi får vej hen. Fandme glade tanker, der kommer lige hernede fra. Hold nu kæft, mand. Jesus Kristus. Er vi, drenge? Er vi der? Vi skal have en seng. Er vi der? Ja, der er Drenge, vi skal have en seng. kæft. Altså, skal vi lige filme introet til Tours? Det er slum, det her. Det er bare slum. Vi skal have en seng. Klokken, den er... Nej, prøv at se, hvad klokken er. 5.54, og vi er der 5.58. Nu er det vi er tæt på, drenge. Vi skal jo faktisk kun lade motorvejen nærmest, altså. Han har fart på hende. Vi kører bare direkte af motorvejen og ind i huset. Det tror jeg. Jeg tror, det er sådan, jeg tror, det bliver sammen med motorvejen. Og sådan er det. Har I noget mere lige at sige til vores sådan når vi kommer frem til huset? Tours vandtårnet. Der er i hvert fald ikke noget konstruktivt at sige. Der er Tours vandtårnet. Jeg har en masse. Ja, der skal Simpelthen nærbilledet af Tours vandtårnet der. Så det blev en god film. Nu kører vi af lige om lidt. Det kunne du åbenbart ikke finde ud af. Der er Tours by. Skal vi lige holde? Toys R Us og Carrefour. Så tag I den, dreng. Så tag I den der. Så tag I den om og lave et interview med hinanden. I har oplevet hele turen. Jeg har ikke noget, jeg er ikke, altså... Jeg skulle ikke så meget sige. Fandme. Hun var Paris, Michael. Det må du godt sige. Det kan du godt sige. Det er en smuk by. Vi snakker vores... Meget smuk by i Paris. Jesper, du ved ikke en skid, jo. Jeg har været i Paris. Ja, men du har fandme ikke set den om natten, ligesom jeg har. Meget smuk Fra en bil. Fra en bil. Nej, men jeg har set den om natten for gaden. Mig og Jonas, er noget vi er enige om, Jonas, så er det, at vi har set det runde, eller det er ikke det runde tårn, men Eiffeltårnet, Jonas. Det er helt i orden. Eiffeltårnet, hvordan ser det ud, Jonas? Det er højt. Det er nemlig højt. Lavet metal. Der var rød lys på. Der var røde lys på. Til forveksling. Men man kunne ikke se så meget, fordi det var mørkt. Så det var mest bare højt og rødt. Højt og rødt. Fucking motorvej, det her. Satan drej. Nu kører vi af. Så er I fandme noget til Tours, drenge. Hvor mange timers kørsel er det? 16-17 timer. 17 timers kørsel. Hold kæft, hvor er jeg Kun lige med træt. nogle få ædepauser, nogle få skiftepauser. Nu bliver det mærkeligt. Hvor skal jeg hen venstre? Ej, nu sidder Jesper og prutter, det er kraftigt ulækkert. Venstre. Det er ikke så svært venstre. Rødt lys! Så er der rødt for satan. Jeg er på bremsen. Nu begynder det at blive en teamsport, det der med at køre bil. Det kan jeg ikke finde ud af. Du skal bare køre ind i en by. Du skal rundt om pællen. Du skal i hvert fald tænde for bliklyset, hvis du er til venstre. Så har vi igen den designated driver, der sidder og giver alle tutorials i, hvordan man kører en bil. Nu kommer vi ind i bygningen. Hvad har du at sige til det, Så Jonas? blev det lige en tand på svært på hovedet. Det er godt, jeg har fået co-driver posten. Det er ligesom Så var det hvad er det sådan noget, der hedder? Der er fandme der, hvor man har sådan en co-driver, der siger sådan 200 meter frem, at der er et rally. Så I det? Der var restaurant Rock de la Rey. Rock de la Rey. Ingen anelse om, hvad det er, men det lyder sgu da meget godt. Han skulle da altså hurtigt have ham der. Hvor fanden er det, vi skal bo? Jeg kan nogen. Oh my god, det er sgu da lige der, hvis vi zoomer ind på... Det er lige herovre. Jeg kan ikke se det. Kan du se Det er derovre skilt. det der flag der? Flag med tern på. Ja, på GPS'en. Ja, sgu da. Jeg så skulle da kigget efter noget i virkeligheden, der lignede noget hotel, vi kunne Så skulle da zoome ind alt muligt på det her kamera. Det er for skært. Der er et eller andet, man kan gøre det. Yes. Bare finde noget klub. Den findes så ikke i... Jesper vil gerne finde en klub her i Tours. Så fandt vi på klubben over. Et slot kan vi også finde. Men det er måske ikke det Jesper gerne vil have. Hvor? Der er en IKEA herinde. Der fandt vi IKEA-skilt. Det skulle da mig. Så har vi nok også... Så kan vi også få morgenmad. Ja, der er der fandme noget lyskryds. Vi skulle da ikke dreje. Det er der, hvor det er så man ikke kan dreje hele Tours. Det er der, hvor vi skal dreje. Men det er fedt. Det er fedt GPS. Det er sgu da kun sygt, at der ikke må dreje. Prøv lige roligt. Er der overhovedet der hotellet længe? Jamen. Så vender vi her, og så kører vi lige ud i krydset. Kig på det. Ghetto-kørsel. Skal vi bare... Rundt med lov. Der er sådan noget vok ace her.
Så bak. Så bakker du bare derovre, tror jeg. Ja, det fandme godt gå. Ja, det er okay. Så ser jeg også med kæft. Restauranten Wok AC. Der skal du næsten ned. Restaurant. Vent. Chili Wok. En cocktail. Med sådan. Hvad fanden er det for noget? Hvorfor den? Kan du begynde at snakke noget mere fransk, Jesper, for det bliver helt vildt godt. Det står der. Er det ikke et offert? Eller sådan noget? Offert. O-F-F-E-R-T. Det var fandme mærkeligt. Grill? Buffet? Nice. Det skal meget hyggeligt. Når den her video kommer frem, der er faktisk den nye Lars von Trier. Ja, vi skal søge for den her rapportage. Nej. Så er det tilbage igen senere. Jeg vil gerne faktisk hen til hotel, eftersom vi har 2 timer og 20 minutters film tilbage på det her kort. Lange film. Hotel. Det kan altid klippes jo. Det var Klippes, så man har the grand material. Der er grønt. Der er også et hospital lige derovre. Grønt. til venstre her. Der er også et der. Alt omkring. Så var det vores hotel herude. Jeg kan ikke finde at sige det. La Bella. Okay. La Bella. Nej, det tror jeg ikke, det er. Hvad hedder hotellet? Så er klokken 6. Så er klokken 6. Der er ikke noget der. Der er klokken 6. Klokken 6, jeg slår ud der. Hvor fanden er det, du Vi kører bare direkte ind i sådan en port der, så lukker den. Så lukker den os inden. Det er det der, eller? Hvad? Ambak. Hotel Ambak. Er det det, hører? Er det? Ja, det er det. Er det det? Men det ser jo helt fint ud, det der. Det er godt ud. Der er en restaurant der. Derinde. Ja. Det er ikke dårlige faciliteter. Den er bygget også, den ser fandme nedad nu. Tak for det ud, Kommer Mr. Positiv lige hernede. Kommer Mr. Positiv lige hernede. Hvad gør vi nu? Hvad siger du, Jesper? Vil du sige det til kameraet? Den så Forklar din begrundelse. Den ser fandme nedad ud, den by her. Så prøver vi. Ikke forklare din begrundelse, men kom med en begrundelse. Jeg har ikke set selv, tror Kroner. Skal vi lige, det kan være, at vi lige skal sådan... Sove? Hvor, ja, det vil egentlig være lidt lækkert at sove. Ja, så det ikke ud som om det var det mest travle hotel. Lige før vi kunne få værelset nu. Helt fyldt op. Ja, Der var biler hele vejen rundt i parkeringspladsen. Klokken er 6 om morgenen. Og nu slukker jeg altså, drengene. Ja, gør det. Nu gider jeg altså heller ikke mere. Jeg er ved at få ondt i armen også. Sluk det high-teknologiske fis. I starten der var vi bare helt op at køre nu. Det var sådan, Jeg er simpelthen så træt nu. drenge, så er vi kommet til Tours. Ja, Og vi sidder nu på en lille ø midt ude i en park. midt ude i Stillehavet. Midt ude i Stillehavet i Tours. Og hvis vi lige skulle lave en status, hvordan det er gået. Hvis vi starter med Sønderjylland som det første land, og hvis vi giver karakterer på en skala fra 1 til 5. 2. Her tænker jeg mest på... fandme. De snakker fandme sjovt. De snakker fandme fedt. Og de holder med Sønderjylland. Det kan jeg altså ikke udtale mig om. Trækker det op eller ned, drenge? Træk ned. Det trækker meget ned, okay. Så fra en 3 går de ned på et 2-tal. Bare fordi at de kan snakke på den Vildeste måde i verden. vildeste måde. Hvor lang tid har jeg opholdt jer i Sønderjysk? Eller i Sønderjylland? Meget Det kort. kommer an på, om vi tæller Rømme med. Ja, det er jo et land i sig selv. Okay. Så har vi kun været der Så i har vi en kun times været tid. en times tid. Ja. Ja. Det var bare lige... Godt. Lang vej. Så var der Rømø, der var næste stop. Mindst 4 stjerner. Mindst 4 stjerner. 4,5. Jeg vil fandme holde kæft, mand. Og service. Jytte. Hvor alle penge. Ben, det er en stjerne værd. Det er en stjerne værd. Og huset er også en stjerne. Huset er en stjerne. Nærdødsoplevelse i vandet. Is. Måske lige en stjerne ned for mig. Is. En stjerne op. Så er jeg på 4. 3. Jeg har kun 3. Ja. Okay. Men der var kost og logi jo. Og den synes jeg tæller en op. Så er jeg faktisk på 4 nu. Og så har jeg til gengæld ikke så meget mere at sige om Rømme. Hvis saunaen var kommet til at køre. Ja, så havde det været- kunne Måske lige, så er det faktisk måske en 3,5. 4, ikke? 3,5. 3,5. 3,5 til 2 Rømme. til Sønderjylland. Vi 3,5. skal også være hårde. Vi er hårde, men Hårde færre. dommer. Hårde, men færre. Hvor er man retfærdig? Så var det så, at vi kørte til Tyskland. Der er ikke noget at sige. Gigantisvandrevej. Ikke at sige andet end, at der var noget mad faktisk. Der var Ikea. Der var IKEA. Der var Ikea. Det er en stjerne. Det er 2. Det er stjerne 2. Jeg vil sige det 2. Det var fordi, der var 2 pølser i hotdog. Der var 2 bøsser i hotdog. Så var der Og to baner på motorvejen det meste af vejen. Eller 4 baner. Det er 4. 4. Ja, nogle gange 3 og 4. Det er næsten en stjerne. Og der var fri hastighed
næsten hele Jeg vejen. vil ikke give den for meget til Tyskland. Nu skal vi tænke på, at det er Tyskland. Og nu er det jo også Tyskland. Men er den på højde med Rømø? Er det 2,5? 2,5. Det var 2,5. 2,5. En hver for de 2 pølser i hotdoggen, og så en halv, fordi det var god motorvej. Og så var det så lige, at vi krydsede vi lige sådan et lille land, der hedder Belgien. Jeg er ikke at sige. 0. Altså, Fuck dig, Belgien. selvom vi kun var der i 3 timer eller sådan noget. Hvad giver I dem, dreng? Hvad giver I Det dem? kan godt få en halv, men det kræftede ikke meget for den, for det får vi jo ikke benzin, mand. Nej. Det kan få en gæsset. Skal de have en halv stjerne for bare, fordi vi fik benzin ud af Det er pumpen? en halv. Den her stjerne Det er sådan tilbage. der. En halv stjerne, fordi vi fik benzin. Fordi han pegede på pengene, og vi fik benzin i pumpen. Walla, cash. Men stadig så fik vi fik jo ikke den ene euro, som vi faktisk manglede. Så mangler en euro. Så det er lidt nuller. Kan man kalde det en kvart? Kvart. En kvart stjerne til Belgien. Belgien får en... Ingen lys, ingen skilte. Der var lys, ingen skilte. Ja, Undskyld. der er ikke nogen Og de her. overhælder For meget både højre og lys, venstre. for lidt skilt. Den får, Meget lys og for lidt skilte. den får en kvart stjerne, fordi vi fik Kvart benzin ud, til Belgien. men vi blev snydt for en euro. Det eneste gode, det var jo faktisk, at vi lige fik tanket lidt benzin. Ja. Ellers så var det jo bare lort. Til gengæld var der bare en nar inde ved kassen med et kæmpe spørgsmålstegn over hovedet. Indtil videre ved Frankrig dog. Er der Hvis flere du lige, lande? kan du lige kigge rundt i Frankrig en I gang kan her i parken? mens Så vi lige kan give et hurtigt preview af, hvad der kommer til at foregå. Nu skal vi se. så kan Der jeg sker også, ikke så I kan også meget. lige komme med sådan how so far. Jeg er skide glad. Very good. Jeg er skide glad med min strat. Ja, how's been seen from the car. Whoops. Jeg synes lige, I skal komme med, hvordan har det været i Frankrig. Vi har fået morgenmad, og vi har set Paris. Lækker morgenmad. Vi har set Paris. Vi har set Paris. Hvad med servitrisen, Nicolaj? Hvad vil du sige om det? Lækker. Servitris. Og så Det er fandme sød. park, som også var hyggeligt. Til gengæld må der kun være børn, der leger på alle de der ting. Men så det er helt vildt sjovt. solen, den har de altså ikke lige sådan. Den er, det blæser sgu også. Jeg har fandme ikke taget hernede for. Skal vi give Frankrig stjerner, eller skal vi vente til vi har set Tour de France? Indtil videre har vi 4 stjerner. Jeg synes ikke, det er dårligt land. Det synes jeg da. Frankrig 4 stjerner. Lækker by. So far. Tak for i dag. Tak for i dag. Vi vender tilbage i morgen med en ny rapportage om Frankrig. Eller senere. Til mere når vi kritik kommer om på Frankrig. hotellet. I morgen, Ja, vi skal også lige i lave morgen sådan med en, interview. vi skal lave sådan en for welcome to my grip-agtigt noget, hvor der er en, der åbner. See you later, folks!